Velkommen til alle her i rummet, og velkommen også til alle jer, der er med derude. Og jeg har Martine med i dag her, som også er færdigcertificeret ID-psykoterapeut. Og tænker lige om lidt, så siger du lidt om dig. Og jeg hedder Dorte, og er også færdigcertificeret psykoterapeut for en del år siden, og underviser her på ID. Også en del af supervisor team og en del af det lærerteam, som også udvikler vores undervisningsmaterialer og så videre. Så velkommen Martine og velkommen til jer alle sammen. Vi har jo ID lokaler både her i København og i Køge og så i Aarhus. Så og her til aften, eller i går faktisk, fandt vi ud af, at du, Martine, du skulle være med os her. Så jeg håber, du er frisk på, hvis vi stiller nogle spørgsmål, og vi har snakket lidt omkring det der med, at vi skal have en lille dialog her undervejs. Jeg glæder mig, siden jeg blev spurgt, vil du være med? Det vil jeg gerne. Lad os prøve at se, hvad sker. Kan du ikke sige lidt omkring, hvornår du er blevet færdig, og marts 21, så det er snart et år siden, at blev jeg certificeret. Og mit sidste modul var i maj 20. Og der kan man så vælge eksamenerne to gange om året. Så det kan enten blive september, som jeg synes var meget tæt på maj. Så jeg valgte så, at det blev marts 21. Så jeg havde et godt stykke tid til at skrive min opgave. Og ja, det var en proces i sig selv. Yeah. Den der opgaveskrivning. Og finde et emne og at dykke ned, men også virkelig spændende. For mig så var det hele rygsækken af al den viden, vi får med i uddannelsen, blev pludselig lagt på en masse hylder, så det ikke var sådan en stort rod, men en masse ting, der landede. Det var virkelig spændende proces i opgaveskrivningen. Ja. Ja. Og hvad laver du sådan til daglig, altså ved siden af psykoterapien? Kan du godt sige lidt omkring det? Ved siden af terapien? Ja. Min uge er delt op. Jeg har 2 dage til klienter, og så 2 dage, hvor at jeg er negletekniker. Jeg har ikke nogen butik længere, så jeg har min lille faste kundekreds, men butikken er ellers lukket for tilkommer. Og så underviser jeg også i negleteknik. Så jeg har sådan altid sagt, eller siden jeg har taget uddannelsen her, at fra at tilbyde at et håndværk til det ydre, så tilbyder jeg nu et håndværk til det indre også. Oh, ja. Så sådan synes jeg, man ser meget på det, at det er håndværker, vi bliver, når vi sidder og arbejder med mennesker. Så det er sådan, lige præcis, ja. Så med mennesker gør jeg også et kreativt fag udad til, og nu også, når jeg sidder en til en med klienter. Mm. Ja, og jeg har været psykoterapeut siden jeg blev færdiguddannet i 2003, så jeg er et af de første hold, der blev færdig og har et samarbejde nu med 7 andre lærere. Og vi har et par studievejledere, og vi har Daniel, som er med her, vores marketingmand og også vores hjælper her på de her livestreams og andre marketingopgaver. Og så har vi jo selvfølgelig vores ejer, Ole Vadum Dahl, som også er med i forhold til at udvikle hele konceptet på ID. Det er nemlig i dynamisk udvikling hele tiden. Det er en del af det, ID står for. Altså en del af D'et. Det står for dynamisk identitet eller dynamisk udvikling. Og det er, når hvis I vælger at starte her hos os, så vil det være en dynamisk udviklingsproces, som er i gang hele tiden. Sådan en 4-årig uddannelse, som det at blive psykoterapeut, det tager. Det er jo en grundlæggende proces, som går ind og bearbejder en selv på mange forskellige måder. Så vi arbejder jo med identiteten på den måde, at vi arbejder med kroppen, vi arbejder med sindet, og vi arbejder også med ånden og de dybere grundstrukturer i det at være menneske. Og så arbejder vi selvfølgelig også med
samfund og sammenhæng og kulturen. Altså, hvad vil det sige at være psykoterapeut og på den måde have arbejdet med mig selv? Det skal jo så også i spil ind i livet, ind i samfundet, ind i forskellige sammenhænge og, og også i forbindelse med min egen grundlæggende natur at opdage, hvad er det, jeg egentlig brænder for i livet. Så vi har sådan fem forskellige måder at oppe os på, som vi kalder det, og som jeg tænker, jeg vil vende lidt tilbage til lidt senere. Vi har jo tre forskellige steder. Altså ID befinder sig her i København, og så i Aarhus og i Køge. Har du nogensinde været på besøg i nogle af de andre, på nogle af de andre institutter i Køge? Jeg har ikke været i Aarhus. Nej. Hvordan var det? Køge er, jamen, den stemning, der kan blive dannet i sådan nogle lokaler, er jo helt fantastisk. Så, så selvfølgelig er det også meget med grupperne, men der er en ånd omkring ID, så den kommer så helt naturligt. Så ja. Så når man kommer ind, så er det de samme stole, der er, og det er det samme bord med vores blomster på osv. Så der er sådan en ID-ånd igennem på alle tre steder. Jeg kunne godt tænke mig at starte med at sige lidt omkring det, vi kalder former. Kan du huske, da vi begyndte sådan at tale om former, og hvordan det ligesom begyndte at gøre en forskel i dit liv? Kan du huske tilbage sådan noget? Jeg fik nævnt før, at jeg er assistent, så jeg følger faktisk et nyt hold. Ja. Så den her weekend, der kommer nu, der skal de på tredje modul på andet året. Så jeg har fulgt dem siden første året. Så jeg har gentaget alt materialet, som jeg jo har med igennem. Så det er virkelig givende for mig. Mm. Og som assistent, så er man jo ikke i proces på samme måde, som når man er i selve gruppen. Der har jeg været, selvfølgelig sker der en masse som assistent også. Men der ser vi oplever tingene fra en anden vinkel, hvert på en anden måde. Ja. Så, jeg kan godt huske det med former. Ja, og det er jo fantastisk at have os som underviser, at have et par, en eller to tidligere studerende med, som så er behjælpelige med proces, og netop med, at fordi vi som underviser jo skifter på forskellige moduler, så er jeg er ikke den, der følger hele første året, eller hele tredje året, for den sags skyld. Jeg skifter som underviser, og så er der en assistent, som følger holdet, og på den måde er en slags mellemkontakt imellem studerende og gruppen, og så den proces, gruppen også er i, og så en underviser. Psykoterapeutuddannelsen tager 4 år, og det første års tid, det handler rigtig meget om at få en masse redskaber i en værktøjskasse, sådan så at det bliver muligt at begynde allerede faktisk fra første modul af at agere som psykoterapeut og det vi kalder håndværker, fordi det er et håndværksmæssigt fag, det er et fag, som kræver, at man får, kan man sige, psykoterapi praksis ind under neglene, kunne jeg lige sådan lidt sjovt sige, men altså man får det virkelig sådan ind, så derfor så hele første året, det er bundet op på en masse forskellige værktøjer. Og kan du ikke sige lidt omkring, hvordan var det for dig at starte i sin tid? Kan du huske noget sådan fra første året? Det er jo nogle år siden. Det er nogle år siden. Ja. Og hvad kan jeg huske? Ja. Jamen, det var en ordentlig mundfuld for mig at starte. Ja. Og samtidig virkelig spændende at begynde at kunne se ting fra andre vinkler, end det, man har med i livet, når man starter. Mm. Som vi jo alle har. Vi har en vinkel, og så pludselig er der andre rammer. Og det er meget givende og meget... Og se ude i stormværn og se sig selv i øjnene med forskellige former, som vi snakker om før, er jeg også sådan. Det kan jeg ikke lige vedkende mig nu. Den er derude. Og så med tiden lærer, at nok, ja, sådan er også som menneske. At vi både det gode og det dårlige lærer vi at tage ind. Så vi begynder på første året med at arbejde med delpersonligheder,
som vi faktisk kalder det. Og en delpersonlighed, hvad er det? Jamen, for eksempel, min identitet, den er ligesom skræddersyet af nogle forskellige facetter af, hvem jeg er. Jeg er mor, jeg er elskerinde, jeg er hustru. Ikke fordi jeg er utro med min mand, det er ikke det. Det der med, at jeg har forskellige facetter af at være kvinde. Jeg har forskellige facetter af det at være mor. Jeg er hensynstagen. Jeg er også egoistisk nogle gange. Og jeg har mange kræfter. Og jeg er super psykologisk interesseret. Altså alle de her forskellige ting, der ligesom gør mig til mig. Det, der ligesom har bygget min identitet op. Alle de facetter, den arbejder vi med på ID, og vi begynder simpelthen allerede fra starten af at kalde dem former. Og hvorfor gør vi det? Jamen det er simpelthen fordi, at alle de her facetter af, hvem jeg er, de har et tankemønster. Jeg tænker, når jeg er hustru, så har jeg et bestemt tankemønster, og når jeg er kollega her på ID, så har jeg måske et andet tankemønster, og når jeg er mor, så har jeg et tredje tankemønster. Og alle de her former, der er en del af min identitet, de har også et følemønster. Så ud over en masse tanker, så har de forskellige former også følelsesmæssige kompetencer og også sansemotoriske kompetencer. Og alle de her forskellige, kan man sige, kompetencer, de fylder på forskellig vis i min identitet og stille og roligt gør mig til den, jeg er. Så hele første året handler om, at vi sætter en masse værktøjer i spil for at styrke identiteten og for at opdage noget omkring bevidstheden omkring de her forskellige former og reaktionsmønstre. Alle de her former har også forskellige reaktionsmønstre, ikke? Altså, nogle gange kan jeg være vældig tålmodig, som jeg synes, jeg var her til en start, og andre gange kan jeg være vældig utålmodig. Og igen, tålmodighed og utålmodighed har også forskellige tankemønstre, følemønstre, sansemotoriske mønstre og måder at agere i relation på osv. Så hele første året går simpelthen på, at vi fylder på med en masse redskaber og værktøjer. Og uden at vi på den måde ligesom forventer, at man skal kunne alle værktøjerne på én gang. Kan du huske noget om det, da vi... Når du lige siger det, så kan jeg huske, min gamle perfektionist ville jo gerne kunne det hele på den anden tid, og bare var sat lidt for højt. Mega højt, ja. Arbejdet grundigt med at få sat i øjenhøjde, så kan lande i det. Ja, lige præcis. Og også det der med at opdage, hvilke former, der driver ind i hverdagen. Nogle gange, så er det jo, jeg kan genkende med pæseren videre. Og det er også en del af min type, og den her at lære, at jeg har også nogle timer roen, som kan lade at være her lige nu. Og lære at navigere begge to, så det ikke er, at pæseren der kører mig hele tiden. Ja, og på den måde så netop det der med, du siger også, at man lærer nogle sider af sig selv at kende, og så lærer man også i forbindelse med det nogle modsætningsfyldte sider af sig selv at kende. Og det giver en ny balance, og det giver faktisk et mere bevidst fundament på ind i, hvordan og hvorledes jeg agerer i hverdagen og i forskellige sammenhænge. Så hele det første år, vi kalder det faktisk også terapi i øjenhøjde, på den ene side, så får I simpelthen så mange værktøjer, så en 3-4 forskellige værktøjer per modul. Og på den anden side, så er det egentlig bare grundlaget til, at vi stille og roligt begynder en fordybende rejse på de her 4 år, som en ID-psykoterapeutuddannelse tager. Lad mig lige høre, hvordan... hvad kunne du godt? Hvad er det mest spændende ved at tage sådan en uddannelse som den her, Martine? Min rejse var meget af det her at blive hel og finde hjem i mig selv.
jeg manglede et eller andet. Der var et eller andet, der aldrig kunne tilfredsstille mig. Og begynde at lære, at hov, der er noget ud over personligheden. Ja. Altså, og det var meget mit, hvad det er, nysgerrigheden ind i det. Hvordan finder det? Så lære, at det findes. Og lære at vide, hvordan man finder derhen. Og så praktisk ved at efterhøje og mærke ind. Og pludselig bare være til stede. Ja. Min rejse. Så det der med at sidde, også for eksempel til sådan et informationsmøde, det kan jeg faktisk huske, at jeg også sad til sådan et informationsmøde, og pludselig gik det op for mig, der er noget, jeg mangler. Der er noget, jeg leder efter, og i det øjeblik, at jeg kunne begynde at høre præsentationen af psykoterapeutuddannelsen, så gik det op for mig, jamen det er det der, jeg gerne vil. Uden helt at kunne forklare, hvad det var, det der egentlig er eller var. Og det tog så simpelthen 4 år at opdage, hvad det var, jeg faktisk manglede. Og så dukker der nogle dybere og mere essentielle temaer op, som på forskellig vis faktisk gør en forskel i takt med, at jeg kan få kigget mig selv efter i sømmene. Sådan en psykoterapeutuddannelse handler også rigtig meget om at få ryddet op i det, vi kalder den oprindelige familiestruktur. Og det er egentlig det, som hele andet året handler om. Hvor første året, den her terapi i øjenhøjde og værktøjskassen, så handler andet året om den psykologiske udvikling og de psykologiske udviklingsteorier og temaer, som også ligger til grund for at danne en personlighed. På ID arbejder vi med udviklingspsykologien, men vi arbejder også med voksenudvikling og voksenpsykologien. Så i første omgang så bruger vi hele andet året, som vi kalder terapi i udvikling. Det bruger vi på simpelthen at dykke ind i den sådan mere traditionelle udviklingspsykologi, sådan så at der er et grundlæggende fundament til både forståelsen og en dybere forandringsproces, når man sidder med klienter, der har eksempelvis chok og traumer og forskellige udfordringer fra den oprindelige familiestruktur osv. Så der starter vi andet året med simpelthen en grundlæggende udviklingspsykologisk rejse. Og i og med, at man jo selv er med på rejsen, det handler ikke bare om teori på ID, men det handler om, at vi faktisk fra dag 1 er i gang med at arbejde med de her værktøjer og arbejde med sin egen proces, at så vil man på andet året også komme igennem sin egen udviklingspsykologi og sin egen historie og netop få ryddet op i noget af alt det gamle skyggemateriale, som der kan ligge i sådan en oprindelig familie, for at udvide og opbygge kan man sige, bevidstheden og identiteten til at kunne bevæge sig mere ind i voksenudviklingen, som vi kobler på senere hen. Så andet året, der har vi også en psykolog udefra, som hjælper os med de her traditionelle udviklingspsykologiske udfordringer. Så har vi hele tredje året, første og andet året, det er så sådan en grundfundament, både i, hvad kan man sige, til mig selv, og også teoretisk i forhold til, hvad der er brug for i forhold til, som sagt, udviklingspsykologien osv. Og så, når tredje året starter, så er det tid til et nyt skifte. Og det sker ved, at der begynder vi at bevæge os ind i nogle dybere temaer, hvor de første par år har handlet rigtig meget om at fylde redskabskassen op på forskellige vis, så vil tredje året, det vil handle om, at vi dykker dybere ind i nogle eksistentielle temaer, som på forskellige vis bevæger mennesker og os både i egen proces og selvfølgelig også i klientsammenhængen. Og det vil være temaer som selvfølgelig den terapeutiske relation. Vi begynder at træne jer fra
fra starten af begynder I at træne. Det skal jeg nok sige lidt omkring også senere. Men vi træner jer allerede fra dag 1 ind i at kunne arbejde med klienter. Ja, så på tredje året, der starter vi simpelthen med at træne jer ind i at arbejde med ikke bare prøveklienter, som de to første år handler rigtig meget om, at I prøver og arbejder med hinanden i sådan en gruppe, som man starter i her på ID. På tredje året, der vil det være at begynde at arbejde med klienter udefra. Og det betyder også, at der begynder at være supervision på en anden måde end de to første år. De to første år, der arbejder vi med, værktøjssupervision, og det er vores redskaber, og det er vores forskellige modulers teori, der skal arbejdes igennem. Men på tredje år, der vil det være der, man begynder at arbejde med klienterne. Kan du huske, at du startede med at have klienter, Martine? Hvordan? Så det var virkelig, og så har jeg jo siddet med mennesker negleteknikermæssigt, så det var nemt for mig. Så selvfølgelig var der den her præsteren, det skal jeg ikke, jeg skal ikke fikse. Så den der dans i at lære at være i samspil og relation på en anden måde, var jo virkelig spændende. Ja, ja det var ja, det. Ja. Det var meget. Kom du i gang med det samme, eller hvad? Med det samme, ja. Jeg var ude og spørge, og så kom der til med det samme. Kan du huske, hvordan du fik klienter? Og det har været meget selve holdet, at vi snakkede sammen og anbefalede til hinanden. Udefra lidt negleregi, så underviser jeg jo, og så ved folk, hvem jeg er. Og på den måde... Så dukkede der folk op og stille og roligt en begyndende praksis. Ja. Ja. Jeg er selv fuldtids psykoterapeut ved siden af, det skal vi også, når vi underviser, så er det super godt at have klienter ved siden af. Og jeg har en fuldtidspraksis, hvor jeg både arbejder som psykoterapeut, så på den måde arbejder jeg både som psykoterapeut og som underviser her på ID, og også som supervisor. Så jeg har en fuldtidspraksis ved siden af, og er også tilknyttet i forbindelse med psykoterapi, i forbindelse med det offentlige, i forskellige sammenhænge. Så det at træne, kan man sige, det her med rigtige klienter eller med mennesker udefra, det er ekstremt vigtigt, da det er selvfølgelig det, der er det primære i forhold til at tage sådan en uddannelse. Man behøver sådan set ikke at have en fuldtids psykoterapeut i maven, men det er absolut muligt at skabe sig en virksomhed på lidt længere sigt. Det tog mig, tror jeg, 3 år eller noget af den stil, at være begyndende i gang med en fuldtidspraksis. Så jeg gjorde faktisk også lidt det, du gjorde. Jeg havde et halvtidsjob ved siden af, og så stille og roligt opbyggede min fuldtidspraksis. Så tredje året, for lige at komme tilbage til det, handler om de her forskellige temaer. Første modul, det her, den terapeutiske relation, hvor I bliver klædt rigtig godt på til at have klienter. Så begynder vi at arbejde med sundhedsperspektivet, altså krop og sundhed, det er vores andet modul. Så krop og sundhed og sygdom på forskellig vis, hvor at de to første år, som sagt, det er de her modeller og forskellige værktøjer til kassen, så vil tredje året handle rigtig meget om eksistentielle temaer, som bevæger de fleste mennesker på forskellig vis. Ikke? Og sundhed og krop er et væsentligt område også at have terapeutisk erfaring ind i. Så arbejder vi også med afhængighedsproblematikker, lige fra spiseforstyrrelser til alkohol og forskellige former for misbrug og afhængighedsproblematikker. Vi kalder det hverdagens små og større afhængighedsproblematikker. Det kan være også lige fra spilafhængighed til afhængighed af brug af sociale medier, Facebook osv. Og alle former for forskellige slags misbrug,
afhængighed, overforbrug, misbrug kommer vi ind over. Jeg har selv arbejdet med spiseforstyrrelser i mange år, og vi har forskellige erfarne vinkler ind i det her med at arbejde med, med misbrug. Vi har sådan en helt særlig måde at arbejde med misbrug på, på ID, som ikke gør os til misbrugskonsulenter, men som kigger i en bred ramme omkring, hvordan er det, vi håndterer misbrugsproblematikker. Så det går vi ind i også på et modul. Så har vi kærlighed og seksualitet. Det er jo også et tema, som påvirker de fleste mennesker på godt og ondt. Så det har vi også et modul, der handler om det tema. Så går vi endnu dybere ind og arbejder med sorg og smerte, og også det at arbejde på kanten af livet og døden. Så vi har et helt modul, der også omhandler smerte og transformation, som vi kalder det, og de her problematikker, det også er eksempelvis at være pårørende til en døende eller nærstående på forskellige vis ind i dybe smerte- og sorgproblematikker. Det kan være sig også i forbindelse med skilsmisse eller sygdom på forskellige vis osv. Men hvor vi så på den måde ligesom har forskellige temaer, der arbejdes igennem for at kigge ind i, ind i de her eksistentielle grundvilkår, som vi som mennesker på forskellig vis er nødt til at forholde os til. Angstproblematikker og det sidste modul handler rigtig meget om at finde grundlaget at finde grundlaget til at arbejde med dybe angstproblematikker i forhold til at finde hjem til eller ind til, hvem jeg egentlig er bag de her personligheds- og identitetsformer, som jeg startede med at fortælle lidt omkring. Så efter 3 år, der har vi sådan godt og grundigt grundstruktureret identiteten og personligheden. Og nice. Undervejs. Ja, selvfølgelig. Noget, jeg synes også, der er helt fantastisk ved ID, det er, at den brede palette med 7 psykologiske retninger, som også bliver sat i den integrale ramme fra Ken Wilber, så pludselig er der noget at navigere ud fra. Meget tydeligt, det har virkelig været et pejlemærk for mig, at terapi og øjenhøjde, når klienterne kommer, og at navigere cirka på det her omdrejningspunkt. Ja. Virkelig givet. Det er nemlig det, at vi arbejder med flere forskellige psykologiske retninger, hvor rigtig mange andre terapeutiske uddannelser arbejder med måske 1 eller 2 forskellige psykologiske retninger, så har vi faktisk 7 forskellige psykologiske retninger, vi arbejder ud fra, i forbindelse med, at vi faktisk mener på ID, at de psykologiske retninger netop også er dimensioner i det enkelte menneske. Så når vi snakker adfærdspsykologi, at så er det en dimension i det enkelte menneske. Når vi snakker det her med at arbejde med fortiden, altså det psykodynamiske, så er det en anden dimension i det enkelte menneske. Eller det at arbejde med kognitive processer i overbevisningsarbejdet og metakognitiv proces, det er et tredje kan man sige, perspektiv eller en dimension i det enkelte menneske. Og sådan har vi 7 forskellige psykologiske retninger, som vi kalder det, men som også peger på dimensioner i det enkelte menneske. Og det peger også lidt ind i det der med de 3 lag af identitet, som vi også kalder det her med at arbejde med personligheden. Ja. Kan du huske, at vi begyndte at introducere det her med de 3 lag af identitet? Jeg læste det mange gange før. Ja. Det gjorde jeg. Ja. Så 3 lag af identitet handler om, at vi kan kigge på de her formers reaktionsmønstre, og mere eller mindre sådan uden bevidsthed opdage, at vi har forskellige reaktionsmønstre, som jeg som menneske ikke på den måde er opmærksom på i min hverdag. At jeg for eksempel har en pleaser eller en perfektionist, som du taler om. Ikke? At det er bare noget, der sker. Det er bare noget, der er, jamen, det er jo sådan, jeg er, når jeg er vældig hensynstagen eller vældig
perfektionistisk eller vældig hensynstagen til forskellige sammenhænge osv. Det er bare sådan, jeg er. Men når man begynder den her ID-rejse, så vil man begynde at opdage, at det er ikke bare sådan, jeg er. Det er en mulighed for at være på en bestemt måde, eller have nogle bestemte mønstre, eller nogle bestemte former i spil. Men lige så mange former, som jeg ikke ved noget om, lige så mange er der yderligere, når jeg så begynder at opdage, at de former og den måde, jeg ligesom er i livet på, de har alle sammen et større potentiale og en modpol i takt med, at jeg begynder at arbejde med bevidstheden og forandringsprocessen og mig selv i et større perspektiv. Så pludselig så kan jeg måske tælle 10 former, jeg genkender hos mig selv. Og med hver enkelt af de 10 vil der også være en modpol eller en ny form. Fordi hvis der er noget inde i mig, der er... bevæger mig som perfektionist, så er der måske også en modpol, der sådan er lidt mere laissez-faire, eksempelvis. Det kunne også være en form, der er vældig hensynstagen og over i de andre hele tiden. Måske kan I genkende det der med, at man er over i andre og så på den måde glemmer sig selv. Og en modpol til det at være over i andre, det vil så være at opdage, hvordan tager jeg mig af mig selv, eksempelvis. Altså man begynder stille og roligt og udvide sin identitet og sin forståelse og følelsesmæssige kompetencer og sammenhæng og i relation opdage, hvordan man begynder at bevæge sig anderledes, både med sig selv og sammen med andre. Og det gør, at bevidstheden faktisk åbner sig og udvider sig, sådan så at jeg begynder at have fat i det, som jeg kalder et andet lag af identitet, altså et dybere lag af min egen identitet, hvor jeg begynder at have en smule mere bevidsthed med mig ind i, hvad det er, jeg foretager mig, når jeg gør forskellige ting og sager. Eller... Og det så, når man har virkelig fået bevidstheden ind i, og så nogle gange, så kan man starte en reaktion, og så kan man stoppe i den, gud, ej, og så kan man vælge noget andet. Så man går fra autopilot og har arbejdet med at opdage autopiloten til, at man pludselig får et valg, man kan tage. Nå, men jeg vil ikke reagere sådan. Ja, det er nemlig det. Fleksibiliteten i det. Ja, at ens identitet faktisk bliver mere fleksibel og mindre automatpilot og mere vågen ind i, hey, hvad kunne jeg egentlig godt tænke mig i den her sammenhæng og agere med? Er det sådan, at jeg på den måde hele tiden skal stille mig selv til rådighed og være ude i andre eller over i at skulle fikse og sørge for alle de andre. Og så opdage, at hey, jeg kunne egentlig også godt tænke mig at tage mig mere af mig selv, eksempelvis. Jeg kunne godt tænke mig, ikke for at blive et egoistisk menneske, men det væsentlige er at finde en balance ind i, at jamen, der er også noget, jeg har brug for. Eksempelvis, ikke? Og for andre kan det være lige omvendt. Hvis man er vant til at være vældig egoistisk, så kan det være super godt jo at finde ud af, hvordan man også begynder at være en lille smule mere hensynstagen over for andre mennesker. Og på den måde arbejder vi med bevidstheden og med forandringsprocesser ind i de her dybere lag af identitet. Og på et tidspunkt så begynder man sådan at opdage det, vi kalder... essensen af, hvad det vil sige at være menneske. At man pludselig opdager, at man egentlig bare kan være i ro med eksempelvis at lige sidde her og vente i 10 minutter, uden at man behøver at skal tænke for meget over det, eller synes, at i hvor er det pinligt, eller hvad skal vi nu gøre? Eller, altså, at man egentlig bare kan sidde i ro og mag og være med det, som er. Det træner vi faktisk hele vejen igennem hele ID-uddannelsen, at træne ind i de her tre lag identitet, som vi kalder det. Og på den måde ligesom få slukket for automatpiloten og få fundet ud af, hvad er det, jeg egentlig gerne vil? Hvad vil jeg egentlig gerne med mit liv? På godt og ondt i virkeligheden. Ikke? Det er sikkert at opleve den dynamik, der sker i ændringen, når man selv begynder at ændre sig og reagere på en ny måde. Så sker der jo også noget, nu kan jeg sammenligne med min mand derhjemme med min partner, at hov, pludselig kommer der nogle andre reaktioner fra ham også og fra mig, når tingene ændrer sig.
Og man kan godt tro, at, at det handler om, at, at ham derhjemme eller hende derhjemme, jamen det er jo hende, der forandrer sig. Og det er det måske også. Men det er på grundlag af, at jeg måske har været i gang med en forandringsproces. Fordi at forvente, at de andre forandrer sig, så kan man godt komme til at vente længe. Måske I kan genkende det i nogen sammenhæng. Ikke? Så hvorfor ikke starte med mig selv, og så på den måde opdage, at når jeg begynder en forandringsproces, så vil det også skabe bevægelse i mine relationer. Og det vil være så i parforholdet, eller i forhold til børnene, eller i forhold til kollegaer på arbejdsplads osv. Så kommer man igennem en dyb forandringsproces, når man vælger at gå i gang med en terapeutisk uddannelse. Jeg tænker lige, at jeg skulle runde fjerde året af. Det sidste, vi arbejder på, kan man sige, det er at specialisere jer i arbejdet omkring chok og traumer. Så halvdelen af fjerde året, det kommer til at handle om et dybdegående arbejde ind i at arbejde med chok og traumer. Og den anden halvdel af fjerde året handler om at arbejde med det, vi kalder en mere transpersonlig tilgang til identitet og psykoterapi. Og hvad er transpersonlig psykoterapi? Man kan sige, når vi arbejder de første tre år med det her med identiteten og formerne, som vi har været inde på og så videre, så vil vi også hele tiden fra starten af grundlæggende træne den her bevidsthedsudvikling. Og på fjerde året, der vil vi simpelthen bruge tre moduler på at træne jer endnu mere ind i, hvad det vil sige at arbejde med det, der er en klient, det, der er dybere end min personlighed. Personligheden som identiteten og som det, der er grundfundamentet til ligesom at danne mig en identitet, så er vi i voksenudviklingen endnu et skridt videre ind i at opdage, hvad vil det sige at træde i karakter som det menneske, jeg egentlig er, bag om min personlighed, eller dybere end det, jeg egentlig har med mig fra min grundstruktur, eller fra min identitet hjemmefra osv. Så der går vi endnu mere ind og arbejder med voksenudviklingen og med det, som vi kalder transpersonlig psykoterapi. Vi arbejder fra starten af med meditation og med mindfulness-teknik. Hvis I starter på ID psykoterapeutuddannelsen, så vil I arbejde med, eller så vil I komme til at opdage, jeg tror, vi har talt 96 forskellige meditative teknikker. Fordi vi har hver især som underviser, har vi forskellige meditative træning. Vi har ikke nogen specifik træningsretning, som vi vil give jer, men vi forsøger at kigge så meget rundt i meditativ og mindfulness træning som overhovedet muligt, så vi får mange forskellige vinkler på meditativ træning, netop for at træne den her fordybelse og teknik undervejs. Og som også giver de forskellige personligheder, der er på holdene, jo til, at der er noget, der tiltaler en type, og noget meditation tiltaler en anden type. Så der er simpelthen et menukort til alle sammen. Ja. Det er der. Så der er, når vi starter et modul torsdag, det er nemlig den samme struktur, vi har hele vejen igennem alle fire år. Vi starter torsdag kl. 15 og slutter torsdag aften kl. 21. Så vil man starte med sådan en runde og en meditativ praksis allerede på modul 1. Og fredag og lørdag, der møder vi ind kl. 10 og går hjem, når klokken er 17.30. Og søndag, der slutter vi kl. 16. Så vi starter kl. 10 også om søndagen. Men slutter en lille smule før, da vi jo skal ud, og mange af os måske på arbejdet eller videre ind i livet. Så har man sådan fire dage på et modul, og seks moduler om året, det skaber et år på ID. Altså et år.
Og imellem modulerne er der så øveaftener cirka hver tredje uge eller noget af den stil. Passer det ikke meget godt? Er det ikke sådan, det anbefales, det husker jeg? Ja, cirka hver tredje uge har man en øveaften på 4 timer eller en øve eftermiddag. Det kan også være, at man tager en weekend. Der er et antal øvetimer, man skal igennem i forbindelse med de her 4 år. Så cirka en gang hver tredje uge er man i øvegruppe sammen med sit hold i mindre grupper. Og i mellemtiden, imellem de her moduler, så er der også plads til egenterapi. Det er også en del af det, man skal på sådan en psykoterapeutuddannelse her hos os. Man skal selvfølgelig lære af terapeutisk praksis, så man skal også selv have gået i egenterapi. Og det er jo noget af det, der er den store forskel mellem det at tage en uddannelse som psykolog på uni, og så det at tage en terapeutisk uddannelse. Det er netop, at her der arbejder vi med hands-on fra dag 1, både i for selv øvede jer og øvede på hinanden, men I skal også i egen terapi og på den måde lære, hvad det vil sige at gå i terapi. Og så er der også, mellem hvert modul, er der også en supervision, en 4 timers supervision, hvor man i mindre grupper også de første par år får modelsupervision, og så på tredje året, hvor vi altså starter den her kliniske praksis, det vil sige begynder at få supervision også på den terapi, man så giver til sine øveklienter. Så der er forskel på den supervision, der er på første og andet år, som er modelorienteret og redskabsorienteret, og så når man starter på tredje og fjerde år, at det er reel supervision på den kliniske praksis, man ligesom har gang i. Og det er jo selvfølgelig vigtigt, når man også er har øveklienter, der er der sådan en bestemt kontrakt, som klienterne skriver under på, at de er klar over, at man er studerende, og så samtidig alligevel er i supervision og under kyndig supervision fra nogle af os lærere. Så det er også noget af det, der foregår imellem modulerne. Så 6 moduler om året, øver, egenterapi, læsning er der selvfølgelig også. En del teori undervejs. I får cirka 1 til 2 bøger undervejs, I skal læse. Så der selvfølgelig er en masse teori og teoretisk fundament til moduler og modeller osv. Og alt, hvad vi laver på ID, er forskningsrelateret. Relateret ind i det, som vi kalder en integral ramme. Integral betyder i virkeligheden bare en holistisk tilgang til psykoterapi. Men ud over det, så er den integrale ramme også en teoriramme, som har mere end 300 forskellige forskere bag sig. Og i alle årene, vi har eksisteret i par 20 år eller noget af den stil, der har det altid været sådan, at Ole, som er vores grundlægger der, han dykker ned i dybere teoretiske og hele tiden er på ny fod med det nyeste inden for psykoterapi og psykologisk udvikling. Og de senere år, der har vi andre også fulgt rigtig godt med, så al vores undervisningsmateriale er forskningsbaseret og relateret til kan man sige, teoretiske rammer, der virker, fordi der er forskningsresultater bagved i forhold til, hvorfor vi gør, som vi gør, og hvilke metoder vi anvender osv. Men vi er meget praktisk orienteret, så en hel del af den teori, der skal læses, den skal I sørge for at få læst derhjemme. Det vil ikke være sådan, at man gennemgår en bog, for eksempel. Altså, det er yderst sjældent, at vi gennemgår bogen her. Men det er fundamentet til, at vi kan arbejde dybere ind med det undervisningsmateriale, vi så også i øvrigt supplerer jer med til hvert modul. Der ligger skrevet modulmateriale ud over den litteratur, der så også er anvist. Ej, hvor jeg snakker, Martine. Jeg tænker, at du skal bare bryde ind. Du er svær at have ind. Er der noget, du sådan har lyst til at fortælle? Noget, du særligt har på hjertet?
Jamen, du nævnte du opperne før, ja. Den integrale ramme, ja. At jeg har også nævnt det kort, men den her, at lære at forstå den integrale ramme og navigere i den, det er virkelig en fantastisk værktøjskasse at have med, at møde klienterne i øjenhøjde, hvor klienten er, så jeg ikke har kun én værktøjskasse, så den, jeg bruger på min klient. Jeg kan simpelthen lære, når vi arbejder med vores klienter per sessioner, at når det er det her, og så går vi selvfølgelig i supervision med det, at vi er enige og får hjælp til at forståelsen omkring det, og så er det derfra, vi kan arbejde og få vores klienter til at rykke sig, frem for at det bliver noget fluffy noget, vi sidder og arbejder med. Ja, altså det der eksempel med, at hvis man har, hvis man har en hammer, så har jeg brug for et søm, ikke? Altså for at kunne komme videre, for at kunne arbejde med den enkelte klient, så kan det ikke nytte noget, at jeg kun har en slags søm. Altså, jeg bliver nødt til at have flere forskellige værktøjer i min værktøjskasse. Det kan ikke nytte noget, at jeg kun har en hammer, fordi så kan jeg kun bruge et søm til ligesom at gøre noget videre med. Ikke? Så vi har mange forskellige værktøjer i værktøjskassen, og vi bruger rigtig meget tid de første par år på at fylde den her redskabskasse op. Men selve det at lære at bruge redskabskassen, det tager alle 4 år og mere til. Og det er noget af det, jeg hører, du taler ind i, det der med, at man så begynder at opdage, at de redskaber, som man har fået serveret på første år, pludselig kan noget andet på tredje år, og noget helt fjerde igen på fjerde år. Fordi redskabskassen, eller redskaberne i kassen, arbejder ind i de her dybere lag identitet. Og i takt med, at jeg selv ligesom udvikler mig og opdager noget omkring min egen fordybelse og min egen psyke og min egen forståelse af min egen historik og min egen adfærd og min egen, kan man sige, fordybende tilgang til livet osv., at jo mere jeg arbejder med det, jo mere pludselig opdager jeg, hvad det er, mine redskaber faktisk kan ind i de her dybere lag, som en proceserfaring og som en erfaring og ikke bare en forklaring. Men virkelig noget, der sætter sig og gør en forskel i mit eget liv og i min egen forandring et eller andet sted. Ja. Ja. Også lidt ind i det transpersonlige, der hører jeg ofte folk, skal vi så leve ud fra vores essens? Det kan vi ikke. Vi skal leve ud fra vores personlighed, men vores personlighed bliver et redskab, som vi fra vores essens kan navigere ud fra. Giver det mening? Ja, det giver fint mening. For os. Så det her med at arbejde med ens egen grundlæggende natur, at det netop ikke bliver noget fluffigt noget, men at det er velfunderet og en del af en sund forandringsproces, som jeg igen og igen og igen ligesom kan vende tilbage til at opdage flere facetter af, hvem jeg er som menneske, og hvordan jeg på den måde bruger det i relation, både i de sunde relationer og i de glade relationer, men så sandelig også i de konfliktfyldte relationer, hvor væsentligt det er at kunne bevare en tålmodighed, for eksempel, ikke? Eller bevare roen, hvis enten en klient eller en kollega eller en partner for den sags skyld står og råber mig ind i hovedet, eller at jeg kan bevare mig selv intakt og på den måde finde ud af, hvad er mere konstruktivt, end at skulle stå og råbe igen, eller gå ind i en eller anden form for konfliktdynamik, som i virkeligheden er skide ukonstruktiv osv. Men at jeg faktisk opdager, hvordan jeg får mere og mere ro med mig, mere og mere glæde, også i takt med, at jeg eksempelvis er nødt til at indgå i forskellige sorgprocesser. Fordi det at være menneske, det er jo også sorgfuldt nogle gange, hvis jeg eksempelvis må imødese sygdom, eller skilsmisse, eller fyring på jobbet, eller hvad det nu end er, eller mine børn mistrives i skolen, og så videre, så videre. Ikke? At man på den måde formår at kunne være med de tilstande af smerte, sorg, ubehag, uro, osv., uden at jeg nødvendigvis behøver at skal gå helt i spåner, eller gå helt i stykker. Så jeg på en måde ligesom kan opdage, at jeg godt kan ligesom falde fra hinanden i en sygdomsproces,
men uden at jeg nødvendigvis går i stykker. Altså uden at jeg som menneske går i stykker. Men at jeg faktisk godt kan være med den proces, det er eksempelvis at indgå en skilsmisse, eller en sygdomsproces, eller mistrivsel, eller hvad det nu end er. Ikke? Og på den måde også at være et efterlignelsesværdigt spejl for mine klienter. For at kunne vise en vej. Så i stedet for at forklare og coache mine klienter til at gøre noget anderledes, så er jeg igen og igen og igen med til at skabe det rum, eller det relationelle rum, der skal til for, at en klient eller en partner eller en kollega kan opdage selv, hvad det vil sige at være i forandring, uden at vi behøver at konflikte ind i det, eksempelvis. Jeg var selv igennem en skilsmisse, mens jeg gik på studiet. Det havde jeg ikke forventet, inden jeg selvfølgelig gik i gang. Men der trådte simpelthen så mange forandringer i spil, og det gjorde, at vi fandt ud af, at vi skulle være til sit, og samtidig gjorde det også, at vi kunne være omkring børnene i den skilsmisseproces, uden at vi var ved at rive håret af hinanden i alt for mange sammenhænge. Så jeg lærte simpelthen at være en god eks i den sammenhæng, ikke? Og jeg er sikker på, at min eks i de første år tænker, det er godt nok ikke rigtigt. Det var du ikke. Nej, men det lærte jeg. Jeg lærte at blive en god eks, og det lærte han også. Så vi faktisk i dag har et super fint forhold til hinanden, og på den måde faktisk kan være sammen. Og jeg har en fornemmelse af, at jeg har fået min gamle ven tilbage, og med den mand, jeg er gift med i dag, at der er et sundt forhold imellem os alle tre som voksne. Nu har vi store børn. Vores yngste er 16, ikke? Men vores ældste er 28. Men at vi faktisk kan have et dejligt rum at være sammen i, eksempelvis i en julestund, som vi lige kommer fra osv. Der er også, ved om det der ry og rygte findes stadigvæk, at når man tager sådan en terapeutisk uddannelse, så sker der noget i parforholdet, og så bliver man skilt. For nogen. Ja, lige præcis, fordi en af underviserne sagde til mig, det må have været i starten af året, at enten så bliver man jo skilt, for man finder ud af, at der er ikke nogen mulighed for at finde hinanden, eller også så styrker det parforholdet. Ja. Og i mit tilfælde, så har det virkelig styrket parforholdet, så det er jo meget forskellige vinkler, der er med. Og det er jo et fantastisk eksempel på det modsatte netop, i forhold til det der med, at det absolut ikke altid handler om skilsmisse, men ikke at man netop falder hinanden dybere om halsen, ikke? Og jeg kan sige, at jeg havde aldrig mødt min nye mand, hvis ikke jeg havde været igennem den her uddannelse. Og den måde, som vi arbejder med personlig udvikling hver for sig og sammen og i parforholdet, arbejder med hinanden, fordi vi kan noget hver for sig. Ikke? Det havde jeg ikke kunne gøre, hvis ikke jeg havde taget den her uddannelse. Og så er der det her med, at når man mødes på ID, så har vi den her grundstruktur med torsdag, fredag, lørdag, søndag og en dagsrytme, som går på, at vi starter dagen simpelthen med at meditere. Og som jeg sagde før, så kommer I i forbindelse med mange forskellige meditative teknikker, så vi bruger en 20 minutter og en halv time på at arbejde med det her meditative rum. Og det gør vi simpelthen med, at vi mødes simpelthen i en runde. Jeg ved ikke, det er sådan lidt en gammel kliché eller ja, sådan, hvad hedder sådan noget, altså det her med, at vi sidder i runde, det gør vi faktisk. Altså det har sådan en langhåret historie et eller andet sted, ikke? Men det gør vi faktisk, og det har en helt bestemt. Der er en helt bestemt grund til, at vi faktisk sidder i en rundkreds. Ikke for at sidde og humme på en pude, men fordi, at man jo på den måde har en mulighed for at sidde og være i øjenkontakt med hinanden, i stedet for, at man sidder, som I gør lige nu, med størstedelen af jer sidder med ryggen til hinanden. Så vi sidder faktisk i en rundkreds for netop at træne, kan man sige, den her dybere øjenkontakt og dybere selvkontakt. Og samtidig så er kredsen, altså cirklen, det bliver også for os på ID et ikon for personligheden og identiteten. Og når vi sidder,
mellem 18 og 25, som vi typisk kan starte et hold med. At så sidder der også i sådan en gruppe jo forskellige personligheder. Og på den måde så spejler vi os også i hinanden og lærer af hinanden og lærer også fra os til hinanden. Så det er faktisk sandt, at vi sidder i den her kreds og arbejder. Og det er meget lærerigt, at når man kigger rundt, ej, hende derovre, hun skal bare ikke snakke om, ej, prøv lige at se derovre. Den der læring, der pludselig er, hvorfor peger jeg fingre? Og så begynder at arbejde med det selv, så det der spejl, du siger, ja, at vi har spejlet i rundkredsen, og nogen falder man jo bare fuldstændig i kontakt med, og hvad ligger der i det? Så det er virkelig lærerigt at kigge rundt i gruppen, når man er på studiet. Og man bliver simpelthen, man kommer til at være så tæt i sådan en gruppe. Man kommer til at lære hinanden at kende på en helt, helt særlig måde, hvor at man kan godt komme til at glemme, hvad det er, man laver til daglig, altså i hverdagen, måske i arbejdsliv osv., ikke? At det er slet ikke det, der er interessant, fordi det er meget mere interessant at opdage, hvem er de her forskellige gruppemedlemmer bagved, kan man sige, overfladen og hverdagslivet osv., ikke? Så man kommer til virkelig at lære hinanden rigtig dybt at kende, og efter sådan 4 år, så har man simpelthen fået nye venner for livet, og også opdaget, hvordan nogle af dem, man sådan havde forskellige projektioner, eller havde forskellige overbevisninger om, at han eller hun var sådan og sådan, at man pludselig opdager, at det faktisk simpelthen slet ikke er sandt. At der faktisk ligger noget meget dybere og noget helt andet inde bag ved det enkelte menneskes overfladestruktur. Ja. Så at arbejde i gruppen og arbejde med øvelser. Når der har været et oplæg, sådan en formiddag, eksempelvis omkring et teorioplæg omkring udviklingspsykologien eller et bestemt værktøj osv., så vil I blive sendt ud og øve med det samme. Og det foregår i grupper af 3, og måske også med en assistent, som regel, der sådan hjælper lidt til. Men i grupper af 3, fordi der altid er en terapeutstuderende, så er der en klient, man stiller sig selv til rådighed som klient, og så vil der også altid være en observatør. Så man er i sådan nogle små arbejdsgrupper i forhold til at øve de forskellige modeller i grupper af 3. Også for at få en sund feedback. Både at få en sund feedback, men også at få en sund feedback-kultur, så man ikke sidder og peger fingre af hinanden, men at man hele tiden begynder eller hele tiden arbejder på at kigge på muligheder og på konstruktive færdigheder og på, hvordan jeg kan forandre mig i et sundt, mere fagligt, sundt perspektiv. Så dagen går med oplæg og øvelser, og så er der selvfølgelig pauser indimellem, og vi bruger rigtig meget også krop. Altså vi bruger rigtig meget af kroppen på forskellige vis. Vi bevæger os i kroppen, i sindet og i ånden, kan man sige. Så på forskellige vis at få sat kroppen i spil og få nervesystemets impulser til at være med til at give kan man sige, feedback og orientering omkring, hvad det er, der foregår, kan man sige, i min egen identitet. Der bruger vi kroppen rigtig meget. Lige så meget som vi bruger sindet og de kognitive processer, lige så meget bruger vi også kroppen. Så jeg kan for eksempel i forbindelse med frokost bruge musik og bevægelse og dans. Sætter noget god musik på, når vi har været i gang og har spist noget god frokost osv., at så har vi brug for at bevæge os. Og jeg bruger tit musik og dans til at skabe gang i kroppen selvfølgelig, men også som oplæg til eksempelvis at lave en øvelse senere på dagen. Hvor at Tess, en af mine kollegaer, hun plejer at sige lidt det modsatte. Vi bruger musikken til bare at danse og have det sjovt og give den gas. Ikke? Altså, så vi bruger en stund efter frokost på at bruge musik og bevægelse til også at sætte gang i kroppen. Fordi vi ved fra hele det her integrale perspektiv og fra forskningen af, vi ved, at jo mere vi sætter kroppen i spil,
jo mere vil læringen, den teoretiske læring, jo mere vil den også lande som en grundlæggende erfaring, og ikke bare som sådan en mental forklaring. Så på den måde bruger vi også kroppen rigtig meget, og det plejer at være sådan, at allerede efter de første par moduler, at så, selvom man ikke er så meget til at bevæge sig til musik, så begynder man faktisk at synes, det er skide sjovt. Fordi man begynder at have et lidt mere afslappet rum sammen, og give den gas med noget fed musik på forskellige vis. Ja, for det er jo ikke altid, at det handler om at danse sammen. Det handler om at bevæge sig. Ja, ja. Så man kan sagtens stille sig og kigge ind i væggen, og så står ikke og laver med dansagtigt. Det er slet ikke det. Men altså, vi bruger kroppen til at aktivere kroppen til simpelthen at få gang i sansemotorikken, og for at komme dybere ind i de her lag af identitet. For at kunne arbejde ikke bare med overfladestrukturer. Så ja. Ja, så det er sådan grundstrukturen. Jeg kan nævne, at hvor mange undervisere er I? Ja, vi er lige i øjeblikket er vi 6 undervisere. Og det er virkelig en gave at have de forskellige undervisere på modulerne, fordi at de har jo også forskellige personligheder, og også blive spejlet i dem. Der er nogle af dem, der lidt, det tager lidt mere tid. Og nogle, der er lidt mere hastige. Lige præcis, der er lidt mere energi, så det er virkelig lærerigt. Også for de forskellige formuleringer, forklaringer, tingene bliver serveret på. Ja. Så meget givende med forskellige undervisere. Ja, og også på den måde er vi også 2 mænd og 4 kvinder, og så har vi Daniel som vores 3. mand, som på forskellig vis også hjælper os, som også er ID-psykoterapeut. Så vi har lidt forskellige, kan man sige på den måde, også i mænd og kvinder, og vi pendler på tværs af Aarhus og Køge og København. Alle sammen. Og det betyder også, at der jo selvfølgelig er en mulighed for, at hvis det er, at man pludselig misser et modul, så har man en mulighed for at hoppe med på et modul en af de andre steder. Vi har 2 hold i gang om året i København, minimum 1 i Køge og 2 også i Aarhus. Så vi har gang i mange hold af gangen. Og vi er tit mellem 18 og maks 25 på et hold. Nu har vi det store rum her, og har vi så et lidt mindre hold, så har vi også et rum nedenunder her. Så vi har 2 etager her, og 2 rum også i Aarhus, og 1 rum i Køge. Så det Daniel siger, det er, at vi kan tage spørgsmål her fra salen, og så gentager jeg spørgsmålet, og så prøver vi at svare på det. Kan sige til dig, det som spørgsmålet går på her, det du siger, det er noget omkring vores psykologiske retninger, som jeg nævnte før, om vi kommer grundigt nok igennem de forskellige 7 psykologiske retninger. Og det kan jeg sige fuldstændig klart ja til. Vi kommer så grundigt igennem, at vi i de første par år ikke helt kan forstå, hvor meget man faktisk kommer rundt i de forskellige psykologiske retninger. Men når man så begynder at skrive sin certificeringsopgave, så begynder man faktisk at opdage, fordi vores uddannelse er så praksisorienteret og praksisnært, og fordi det netop de her 7 psykologiske retninger ikke bare er psykologiske begreber og teoribegreber, men netop handler om forskellige psykologiske dimensioner inde i mig. Og fordi vores 4 årgange er bygget op omkring først de 2 første psykologiske retninger, andet året, det er så de næste psykologiske retninger, 3. året har så den 5., og 4. året har så typisk den 6. og den 7. Så er al vores, kan man sige, teori og procesarbejde er bygget op omkring de her psykologiske retninger på en måde, så man ikke kan undgå at få de her erfaringer indenfra og ud, og som gør, at de undervejs, og måske først til allersidst, begynder faktisk at falde på plads, kan man sige, som et teoretisk fundament. Så går det pludselig op for en. Det er tit det, vi hører, når vi har terapeutstuderende til eksamen, at så begynder det at gå op for en. Gud! Nu begynder jeg at forstå,
hvordan det kan være, at de her 7 psykologiske retninger, hvordan kan jeg navigere i det på en måde, så jeg faktisk både har et teoretisk fundament, men også har en indre oplevelse og en indre erfaring af, hvad de her psykologiske niveauer i virkeligheden også sætter gang i af temaer i mig, og hvordan jeg så på en måde ligesom skal navigere i det som terapeut og i supervision, ligesom blive spejlet på det. Så det er, jeg kan fuldstændig sige, vi kommer dem alle sammen igen. Og det er det, der er Ole Vadoms fuldstændig fantastiske udviklingsspiral, som vi kalder det, at virkelig opdage, at det ikke er noget, man skal forstå med hovedet. Det er det også. Men det er 10 gange lettere at arbejde med det, som bevægelser og dimensioner i det enkelte menneske, fordi så hænger teorien så meget federe og så meget bedre fat, eller fast, end hvis man kun skal forstå det med hovedet, men netop også at have det med i en kropslig erfaring. Så det kan jeg svare fuldstændig ærligt klart, yes. Det er faktisk noget af det, der gør ID helt særligt. Ja, altså jeg tror ikke, jeg sagde et, men det er tit sådan, at der måske er et par psykologiske retninger, hvor det er noget af det, som gør ID helt specifikt. Og Ole, som startede ID i sin tid, startede med, det var faktisk ham, der tog NLP, hvis der er nogen af jer, der kender til den psykologiske retning, tog det til Danmark. Og så fandt han ud af meget hurtigt, at det var simpelthen ikke nok. NLP og det at arbejde med overbevisninger og kognitiv psykoterapi, det var simpelthen ikke nok. Og så begyndte han at undersøge og finde ud af, at mange forskellige psykologiske retninger og psykoterapeuter. Jeg tror, der findes omkring en 300-400 psykoterapeutiske retninger i verden. Og at hvis man går ind og kigger på dem hver især, at så har de alle sammen en lille del af noget, som faktisk er med til at skabe en helhed. Så det, som Ole fandt ud af, det var, at de her forskellige psykologiske eller terapeutiske retninger, at de byggede på nogle forskellige psykologiske retninger. Og så trak han simpelthen essensen af de her psykologiske retninger ind, og det er så blevet til det, vi kalder på ID, udviklingsspiralen, og de her 7 forskellige psykologiske retninger. Så det er noget af det, der gør ID fuldstændig unikt, at vi både kan arbejde i personligheden, og vi også kan arbejde med de her transpersonlige dimensioner, som gør, at jeg i virkeligheden kan arbejde hele vejen igennem til min egen dybere grundlæggende natur, og blive ved med livet igennem i virkeligheden, og udvikle mig og arbejde med den her voksenudvikling. Så, og det bliver I simpelthen trænet i fra dag 1. Ja, kært barn har nemlig rigtig mange navne, men rigtig meget af det, vi gør, det du spørger om, det er, har vi compassion træning, altså hjertetræning, eller kært barn har mange navne. Vi kalder det essenstræning. Og det her, jeg var inde på med de her 3 lag identitet, tredje lag identitet, og det at træne de her dybere hjertekvaliteter, det er lige præcis det, som vores tredje lag identitet handler rigtig meget om. Og igen, det er ikke bare noget, vi træner på 3. og 4. år, det træner vi fra starten af, det vi kalder dybere hjertekvaliteter, ikke bare i det meditative, men i dyb medfølelse og i empati og det at arbejde med større perspektiver, hele tiden at arbejde med de større perspektiver på en problematik, en udfordring, en sygdom eller en klient, proces osv. Så det at arbejde med det dybere hjerte, det er lige præcis det, der er forskningen bagved det at bruge kroppen, det at aktivere eksempelvis hjertekvaliteter sammen med meditativ praksis, eller det at arbejde med et kærligt dybere hjerte sammen med åndedræt og musik for eksempel. Det at aktivere forskellige facetter af, hvad det er, vi kan som menneske, og træne det, det aktiverer, kan man sige, det at åbne til hjertets dybere kvalitet. Så vi kalder det faktisk, kan man sige, det at arbejde med hjerteintelligens og fordybelsen eller essensen. Det er sådan, ja, kært barn har mange navne i den sammenhæng. Ikke? Og det,
Kan du sige lidt omkring det? Hvad tænker du er vores kompetencer på ID i forhold til hjerte, kvalitet og arbejde? Kan man sige noget om det? Det er et stort spørgsmål. Ja. Kan man sige noget om det? Jamen, jeg tror igen, det ligger i ånden, at lige som du nævner med meditationerne, at det kommer fra starten af, og når man sidder som sådan en gruppe, den der tune ind i hinanden, man kan lave, og den stemning, der kan komme, det er helt fantastisk. Det er lidt sjovt faktisk. Jeg har ladet mig fortælle, at ordet empati, det er faktisk et forholdsvis ungt ord. Hvor sympati og antipati, det går helt tilbage til græsk filosofi og så videre, ikke? Hvor empati, det er måske 60-70 år gammelt eller sådan noget den stil. Og det lægger rigtig meget op til netop at ikke bare at have medfølelse med et andet menneske, men også at kunne sætte sig i et andet menneskes sted og samtidig bevare mig selv intakt uden at skulle på en eller anden måde lave om på mig selv, men at kunne være empatisk til stede med et andet menneske og en svær problematik, for eksempel. Ikke? Det er virkelig en kvalitet, som det at være grundlæggende dygtig håndværker i psykoterapi. At man kan være til stede sammen med et andet menneske, uden nødvendigvis at skulle fikse eller sørge for at gøre noget, en hel masse osv. Selvfølgelig gør vi også noget, og selvfølgelig sætter vi nogle værktøjer i spil, men efter andet året, jeg har lige haft 6. modul på andet året, og det første jeg siger, når vi har det modul, det er, nu kaster vi hele redskabskassen over bord. Gør vi selvfølgelig ikke, vel? Men vi skubber den væk, og så begynder vi at arbejde mere freestyle, fordi nu har vi brugt et par år på at lære den der redskabskasse at kende, så nu skal vi også ligesom kunne sætte den til side, og så begynde at arbejde kreativt med min egen grundstruktur, og ud fra, hvad det er, redskabskassen har gjort for mig. Så det betyder også, at I bliver ikke bare ID-psykoterapeuter, I bliver Martine ID-psykoterapeut, eller Dorte ID-psykoterapeut. Ikke? Og vi praktiserer på forskellig vis, selvom vi har den samme grundstruktur, den samme psykologiske grundforståelse, så er der en mulighed for, at du kobler noget mere på, som du kender et andet sted fra, og jeg kobler noget andet på senere hen osv. Så det er et grundfundament, men det er ligesom skræddersyet til det menneske og den måde, jeg ligesom er i relation på. og til stede, kan man sige, fra et kærligt væsen i mig selv, på en unik måde, som handler om mig, eller som handler om dig. Så hjertearbejde, så meget en del af vores terminologi. Vi arbejder rigtig meget med drømme, faktisk. Også igen fra starten af. Og det gør vi på den måde, at vi går ikke ind og på den måde bliver drømmetolkere, men vi går ind og arbejder med drømme på en måde, så vi... lad mig komme med et eksempel. Det kunne være en nattedrøm i forbindelse med et modul. Jeg sender de studerende hjem, og noget af det, jeg ønsker at gøre, det er at sige til de studerende, læg lige hånden på hjertet og den anden hånd på din mave, inden du falder i søvn i aften, og så prøv at se, om du kan bede om en drøm, der reflekterer temaet, for eksempel. Ikke? Og så næste morgen, så åbner vi til drømmeperspektiver, og så har vi forskellige måder, forskellige metoder til at arbejde med drømme. Og det er også ud fra forskning af, at jo mere man arbejder med drømme og dybere hjernebølgestyring, fordi det er i virkeligheden det, som drømmene gør, det er, at vi arbejder med at komme ind i nogle dybere hjernebølger, som på en måde får kroppen til at slappe mere af. Når vi så bringer drømmene i spil, så arbejder vi med dybere hjernebølgefrekvenser og med at opdage, hvordan min drøm i virkeligheden er min, og den skal ikke tolkes af nogen andre, men det kan være for eksempel, at vi hører din drøm en morgenstund, og så bliver vi enige om, at du vil gerne have feedback på drømmen,
Og så sidder vi for eksempel hver især og siger, hvis det var min drøm, så ville jeg lægge mærke til, at bilen var grøn, fordi der skete sådan og sådan i drømmen, eller et eller andet. Ikke? Altså, så vi på den måde går ind og arbejder med feedback-kultur på drøm. Det kunne være en måde at arbejde med drømme på. En anden måde kunne være at tage hele drømmescenariet og eksempelvis lægge det ud på gulvet. Den her drøm, den handler om den her grønne bil, og jeg hoppede på toget, og det var ikke en bil, jeg steg ind i, men det var toget. Men bilen kørte, og der var nogle forskellige kendte mennesker med, og de hoppede alle sammen ind i bilen, og jeg måtte hoppe på toget, og det blev jeg faktisk rigtig ked af, eller sådan forskellige drømmescenarier. Så tager vi hele den der psykodrama, som vi kalder det, eller drømmescenariet, og så lægger vi det ud på gulvet, og så begynder vi at gå ind og arbejde med de forskellige former igen i drømmen, eksempelvis, og opdager via spørgeteknik og via forskellige dele af den her værktøjskasse, hvad det er, drømmen faktisk giver dig af information. Så vi er ikke drømmetydere, men vi arbejder med drømmene, kan man sige, ud fra dit perspektiv og ud fra forskellige værktøjer i værktøjskassen. Så der er stort set ikke nogen af de der mange værktøjer, der ikke kan du til os til drømmearbejde. Og på samme måde arbejder vi faktisk også med tegneterapi og tegneterapeutiske værktøjer i formarbejdet. Ja, det gør det. Mit indtryk er, jeg har været med hos ID fra 2010, så jeg har været med i den her dynamiske ændring i strukturen, der er sket ændringer siden 2010. Og for nogen så bliver du sådan, hvad er det for noget? Det indtryk, jeg har, det er, at der bliver finpudset hele tiden. Yeah. Der bliver fintunet. Så det, der måske fyldte mere før, bliver finpudset, så det kan fylde mindre, så det bliver essensen, vi får. Så det er det indtryk, jeg har. Det er lige præcis et meget godt billede på, hvad det er, der foregår. Så vi trækker hele tiden, bliver vi også bedre til at trække essensen af, hvad det er, eksempelvis en teori eller en model, eller handler om, at vi trækker det igennem. Og så er det det, der bliver formidlet. I stedet for en masse omkring det, så bliver det til kernen af, hvad det handler om. Ja, det er fantastisk arbejde, og jeg er med i den gruppe, der sidder og lige i disse dage er ved at finpudse en kompetenceramme. Altså, det er aldrig set før. Vi er 38 institutter, der lige om lidt er klar på én kompetenceramme omkring, hvad det vil sige at være psykoterapeut i Danmark, med hver vores særpræg, hvor vi inkluderer det enkelte instituts egne særpræg. Det er tophistorisk, så det er meget, meget fornøjeligt, og hvor vi for nogle år siden så hinanden som konkurrenter, så ser vi hinanden som samarbejdspartner nu. Det har været et virkelig, virkelig smukt og fornøjeligt arbejde, og det kommer til at styrke vores fag fremadrettet, og vi har en formand, som arbejder målrettet på at gøre en stor forskel i det offentlige eksempelvis og i andre sammenhænge derude. Så vi går efter at blive akkrediteret på det, der hedder niveau 7, og det svarer faktisk til en master. Og det er der en hel, i virkeligheden kan vi gøre det, nu siger jeg lidt lettere, end vi havde troet, netop fordi, at psykoterapi er forskningsbaseret, og det skal vi egentlig bare blive bedre til at synliggøre. Så vi skal blive bedre til at gøre mere af det, vi allerede er gode til, og så koble noget forskningsrelateret på, fordi det gør vi faktisk, eller det har vi allerede gang i. Vi har bare ikke været så dygtige som psykoterapeuter til ligesom at anskueliggøre det. Og det er der et fantastisk fundament til i løbet af de næste par år, til at vi kan arbejde videre med. Så det er meget spændende. Det er, I skal gå i ID-psykoterapi. Det betyder, at ud over det arbejde, I laver her på modulerne, så skal I finde jer en egen terapeut, en egen ID-psykoterapeut. Det kunne være hos Martine eller en af vores andre mange psykoterapeuter, enten studerende eller færdig certificeret, og så i den sammenhæng gå i terapi 15 timer om året. Ja, 15 timer om året. Minimum. Så det vil sige, at når man er færdig, så har man været i 60 timers egen terapi. Minimum. Minimum, ja.
Det er det, man skal betale ud over. Det, der hører med faktisk, det er supervision og modulerne, og der er også stadigvæk noget bogpakke ind over. Det fases ud her om, ja, det ved jeg ikke helt, hvornår det fases ud, men supervision og øver og moduler, det er med. Det, man skal betale ud over, det er nogle bøger og egen terapi. Også fordi egen terapien har, altså hvis man går hos en hvis man går hos en studerende, så er der en pris, typisk en lidt billigere pris, og hvis du går hos en færdig, så er det jo priserne, dem sætter man selv, altså som færdig psykoterapeut. Ikke? Så der er, det går vi ikke ind i, ligesom vi beslutter, hvilken slags, er det en færdig eller en studerende, du skal gå hos. Så første og andet året, der øver I gruppen på hinanden, så der stiller man sig i gruppen til rådighed som klient. Så det er først på tredje året, at man begynder at kan have øveklienter. Så det vil sige, at du kan have der en tredjeårsstuderende eller en fjerdeårsstuderende, og det kan man i 20 timer, tror jeg, ud af de 60. Ud af de 60. Ja, der kan man gå hos en studerende. De resterende skal så være hos en færdiguddannet. Sådan så, at man ikke kun går hos en studerende, men samtidig også kan have virkelig gavn af at gå hos en studerende, især i starten, fordi der er rigtig meget modelarbejde. Man kunne synes, det er fedt at få trænet og få set, hvordan gør en ny eller en studerende, eksempelvis med redskabskassen. Ikke? Det er, man får noget at se til, men det er realistisk at have et fuldtidsjob. Der er masser, der har fuldtidsjob ved siden af. Og så måske opdager også, måske kan man tage lidt overlov ind imellem. Eller der er mange variationer. Men altså, man kan sige, det svarer til et halvtidsstudie. Sådan kunne man godt sige det. Ikke? Det er ikke et fuldtidsstudie, men det er et halvtidsstudie, så der er plads til. Men klart, at hvis man har 4 børn og fuldtidsjob og familie, 4 små børn, og altså, så har man travlt. Ikke? Men det er altså til at det er lagt an på, at det skal kunne baseres på, at man også har job ved siden af. Og vi har psykoterapeuter i, jeg vil sige, nærmest i alle brancher. Selv i fængselsvæsenet og frisører og negledamer, men også selvfølgelig i det offentlige og i psykiatrien og i mentorordninger og i skoleregi og læge og lærer og altså, IT-folk. IT-folk, og, ja. Faktisk en hel del IT-folk efterhånden. Vi har også haft et par politibetjente, et par bedemænd. Altså, så der er, fordi den er så bred, så kan den gå i stort set hver branche. Ejendomsmægler har vi også haft et par stykker af. Og sådan, altså, så det er en meget bred skare. Jeg vil foreslå jer i forhold til det her med adgangskrav. Kort sagt, så er der plads til. Vi har 3 forskellige kategorier, vi kan tage folk ind. Men altså, man må ikke være på psykofarmaka, på medicin på den måde. Altså psykisk medicin. Og ellers en fornuftig, et fornuftigt velfungerende menneske. Så er der plads. Og fordi vi har 3 forskellige kategorier, så er der forskellige måder, man kan blive optaget på. Men prøv at gå ind, og også hvis der er nogle spørgsmål i den sammenhæng, at ringe til vores. Vi har 2 studievejledere, der sidder frisk på telefonen, og vi svarer også på optagelsessamtale, som vores studievejledere hvis I melder jer til, så vil I blive ringet op af vores studievejledere til en samtale. Vi går ind og arbejder på 3 forskellige lag af identitet af chokket. Så det vil sige, at vi arbejder traditionelt med chok og traumer i kroppen. Vi arbejder også med sindets måde og de kan man sige sindets måde at arbejde med traumer på, og så arbejder vi også med de her transpersonlige teknikker til chok og traumer, og det er noget helt helt andet end traditionelt chok traumearbejde. Så du vil komme til at komme meget rundt i mange forskellige måder at arbejde med chok og traumer på. Netop fordi, at
identiteten og det, der ligger bag ved chokket, kan have forskellige niveauer og lag af sig. Og en klient kan have gavn af traditionel choktraumeterapi, hvor at den terapi over for en anden klient med en anden problematik vil være helt hen i vejret. Og slet ikke, kan man sige, gavnlig nok, fordi der skal nogle mere transpersonlige teknikker til, for eksempel. Og det kommer lidt an på, det er det, I bliver trænet ind i at finde ud af, hvor er det klienten, hvordan, på hvilket psykologiske niveau befinder klienten sig, eller hvordan skal jeg arbejde med den her klientproblematik kontra en anden. Så I kommer rundt i mange forskellige facetter af choktraume gennem krop, sind og ånd. Vi, på den måde er vi det er meget kropsorienteret, kan jeg sige, og det er meget lidt enkelt specifikt, altså enkelt teoretisk specifikt på den måde. Så det bliver ikke EMDR-teknik som sådan, men det er hele vejen rundt om traume. Så nu vil jeg bare gerne sige tak til jer derude, og tak fordi I kom her i dag, og har I flere spørgsmål, så hiv fat i vores studievejledning. Telefonnummeret står på vores hjemmeside. Tusind tak, fordi I kom.